Ja. Hej Kasper. Ja. Du er der med venstrehåndsarbejde, ikke? Ja, ja. Vi har filmet samtidig det. Nå. Er der armene galt med? Ja, den her. Er det der om? Venstre skulder. Okay. Nå, kom. Gå ned og smider vi jakken. Hvad lever du af? Jeg er smed. Smed? Og holdinstruktør i Body Pump og Body Combat nede i Fitness World. I Body Pump og Body hvad? Combat. Body Combat? Yes. Det lyder voldsomt. Ja, det er skyggeboksning, blanding af kung fu, karate, taekwondo, sådan lidt af det hele. En masse slag og spark ud i luften sammen med en masse medlemmer. Fedt. Hvor lang tid har du haft problemer med skulderen så? Ja, det må være 3-4 måneder, nu må vi jo være op på. Okay. Det var noget med at være ved læge, og så skulle jeg vente på de her svar, og så blev jeg sendt videre til en røntgen, og der kunne de ikke finde noget, og så skulle jeg vente på at få tid til en MR-scanning. Okay. Og så vente 1,5 måned på det, og nu fik jeg så svar i torsdag som, at der var ikke noget. Der var ikke noget. Udover at måske de ville kalde noget slidgigt, og så min skulder var så lidt, som om der ikke var plads. Slidgigt? Ja. Hvor gammel kan du da ikke være? 24, så det synes jeg da heller ikke, der kunne være. Selvom jeg har set unge mennesker med gigt. En kollega, der gik på højskole. Nå, kan du lave noget, som gør ondt i armen? Ja, bare rulle skulderen frem, så kan jeg allerede mærke, at jeg har smerte hele vejen herfra, og så hele vejen herhenad af kroppen. Okay. Bare det ved det, så kan jeg mærke det, så det gør det jo lidt svært at lave push-ups, når det lige er den lille, men også... Okay. Prøv lige at skubbe på mig så. Gør du det? Ikke lige den ene her. Hvis vi kommer herop, så begynder jeg at mærke det. Okay, tak. Hvad har du fået af behandling på det? Ingenting. Ingenting? Nej. Okay. Prøv lige at lave den bevægelse, du ikke kunne lave før. Eller du kunne lave før. Prøv lige at gøre det. Så gør det lige 4 gange. Føles det anderledes nu? Der er ikke sådan rigtig nogen smerter som sådan. Godt. Det var 2 minutter. Ja. Det er 700 kroner. Vi sagde med dig. Okay, jamen det er jeg simpelthen lige. Helt vejen op. Helt vejen op. Ja, det var helt vejen. Kom. Giv nu gas, unge mand. Så for sig. Unge mand. Nu er det lige. Spottet mand. Godt her. Fint, tak. Stop. Hvordan føles det? Jeg synes, at lige nu der føles jeg som om, at jeg var tilbage til normal. Så har du været helt fuld funktion, ligesom højre skulder. Fuld funktion. Okay. Kom lige ud. Og så tager jeg lige nogle armstrækker. Mærk det en lille bitte smule. Lille bitte smule? Ja. Godt. Men før kunne jeg ikke engang lave en på tæerne, uden at jeg kollapsede, så det... Godt. Meget fint. Ja, der er lige en lille smule, men det var faktisk mere dagen, hvor du trykkede, så det kunne også bare være, måske være det. Det er ikke herude, hvor problemet blev før. Godt. Jeg undskylder den hårde metode, men det er jo fordi, nogle gange så er det lidt, så lidt det, der virker, ikke også? Fordi nu har vi jo fjernet alle dine symptomer, så umiddelbart er der ikke mere at komme efter, ikke? Ikke lige sådan, i hvert fald nej. Jeg kan mærke, hvordan du fremprovokerer den nerve der. Godt. Helt op i skulderen, det føles godt nok specielt. Godt. Hold den der. Du kan lige strække din arm helt ud. Nej, undskyld. Det er lige meget, om du gør det her, eller om du er heroppe. Du skal bare strække den. Bare strække den, yes. Og så slipper du. Ja, nu er der ingenting overhovedet, faktisk. Godt. Meget fint. Ja. Godt. Fint. Det var vildt spøjst. Man kan blive helt forundret over sådan noget her, når man går og har ondt i 2-3 måneder over et eller andet, og så... Er det så langt, så du har haft det? Er der mere, jeg skal gøre ved dig? Det tror jeg ikke. Du skulle til at sige næsten kan, altså. Jeg har ikke. Ja. Meget fint. Lidt spænding om i nakken måske, men det tror jeg ikke. Det var ikke noget, der var... Hold lige den her. Godt. Tænk. Hvordan føles din, det der overstil der nu? Nu er der ingenting overhovedet. Så først var der ikke ret meget, og så var der ingenting, og så var der overhovedet ingenting, og så var der slet ingenting. Ja, nu er der maksimum ingenting overhovedet. Godt, Kasper. Ja. Jeg har haft ondt i lænden her i nogle... For 3 uger siden, at jeg holdt op, så fik jeg meget ondt i lænden, fordi at jeg var holdt op med at gøre de ting, som jeg normalt fortæller klienterne. Og da jeg så begyndte på det igen, så forsvandt det. Okay. Også det der med, at jeg ødelægger mine hænder en gang imellem. Ja, jeg kan godt forestille mig, at det er hårdt for hænderne. Det du gør ved mig og ved andre klienter, er helt klart. Ja. Men det er for at kunne sparke klienten afsted, og så vise altså, hvordan man så kan holde det nede selv, ikke også? Ja. En hver anden fysioterapeut giver dig, eller jeg er ikke fysioterapeut, men fysioterapeuter giver dig bare nogle elastikker, og så siger jeg, så gå hjem og lav det. Ja. Og så mærker man, at man ikke rigtig kommer nogen vegne. Det er så derfor, de siger, at det tager 8 uger. Ja, det tager ikke 8 uger. Jeg ved, det kunne tage 3 måneder, før min skulder var okay. Ja, men det er fordi, de ikke behandlede det godt nok. Ja. Det tager ikke 8 uger. Ja, det kunne jeg ligesom fornemme. Jeg har det allerede rigtig godt i skulderen. Går på et par minutter frem for 3 måneders rygtræning, fik jeg at vide, at jeg skulle lave. Ja,
Det er fordi, at jeg arbejder på en helt anden måde og har en helt anden syn på kroppen. Ja, det kan jeg følge på din Facebook. Det er fuldt længe. Okay, jeg synes, det er spændende. Godt. Godt. Det glæder mig. Er der mere, jeg skal gøre ved dig? Nej. Jeg føler ikke, jeg har flere skavanker. Ikke nogen, jeg har tænkt over. Godt, Kasper. Ellers så kommer du bare igen til mig, ikke også? Ja. Fotomodeller har altid carte blanche. Bare lige skriv, og så er du velkommen til at komme ned til kigge. Det jeg finder vi endnu ud af, hvis der skulle være eller andet. Det føles som et helt nyt menneske lige pludselig. Godt, Kasper. Må jeg lægge det her på nettet? Endelig. Tak. Endelig, hvis det kan være andre til at komme herned til at forbedre kroppen på ting, jeg har fået at vide, der skulle tage 3 måneder, som tager 10 minutter, så kan det jo kun få fordel for andre også. Godt. Tak skal du have. Og så held og lykke med dit body combat. Ja. Kom ned og lave noget styrketræning. Kamp-hårdstræning. Tak. Sidde.